Du skal høre fortællinger fra Junglebogen. Men først skal jeg lige fortælle dig, at når du hører denne her lyd, så betyder det, at du skal vende til en ny side. Menneskevalpen. Det var en varm aften i junglen. I en hule i klipperne lå ulvemor, mens hendes 4 hvalpe tumlede sig omkring hende. Ulvefar vågnede op fra dagens hvile, gabte og strakte sine stærke ben. Det var tid til at gå på jagt. I det samme flængede stilheden af et frygteligt brøl. Ulvene kendte den lyd. Det var ikke blot en tiger, det var tigeren. Shere Khan, udbrød ulvefar. Hvad laver han i denne del af junglen? Shhh, viskede ulvemor. Jeg kan høre noget. Hun spejlede ud af hulen. Der lød en raslende blade. Ulvemor stirrede forbløffet. En lille brun baby kom kravlende ud af underskov. Hurtigt! Hent den lille til mig, sagde hun til ulvefar. Han løb med det samme hen til babyen og bar ham så forsigtigt, som han ville bære en af sine egne hvalpe. Han løftede ham imellem sine skarpe tænder, men han lavede ikke så meget som en ridse i barnets bløde hud. Han lagde babyen ved ulvemors side. Babyen satte sig op og smilede til ulvene. Så mavede han sig ind mellem hvalpene for at komme tættere til ulvemor. Hvor er han blød, sukkede ulvemor. Og ikke spor bange for os. Pludselig blev hulen mørk. Shere Khans mægtige hoved og skuldre fyldte indgangen. Hvad vil du? Spurgte ulvefar og stillede sig foran ulvemor og hvalpene. Jeg var på jagt efter en menneskevalp, snærrede tigeren. Hans forældre flygtede. Jeg så ham komme denne vej. Giv mig ham. Ulvefar var ikke bange. Han vidste, at den kæmpemæssige tiger ikke kunne komme gennem hulens indgang. Hvalpen er vores nu, svarede han. Hvor våger du? Giv mig menneskevalpen, rasede den vrede Shere Khan. Der sprang ulvemor frem, med øjnene gnistrende af vrede. Menneskevalpen er min, råbte hun. Han skal ikke dræbes af dig. Han skal bo hos os som en af vores egne hvalpe. Lad os være. Gå tilbage til din egen del af junglen. Shere Khan vidste, at det var nytteløst at skændes med ulvemor. Han bakkede ud af hulen, mens han hvæsede. Menneskevalpen bliver min en dag. Bare vent. Så traskede han ned fra klippen, mens han mumlede arigt for sig selv. Vi vil aldrig lade den tiger komme i nærheden af dig igen, sagde ulvemor blidt til barnet. Babyen pludrede. Han legede allerede glad med sine søskende. Hvad skal vi kalde ham? Spurgte gråbror, den ældste af hvalpene. Ulvemor tænkte sig om et øjeblik, så sagde hun. Lad os kalde ham Mowgli. Og når han bliver voksen, skal han jage Shere Khan, tilføjede ulvefar. Mowgli lå. Han vidste endnu intet om de eventyr, han skulle få, mens han voksede op i junglen. Ulverådet. En fuldmånenat tog ulvefar og ulvemor deres 4 hvalpe og Mowgli med til Rødsklippen. Det var et meget betydningsfuldt sted. Alle de nye hvalpe skulle med derhen for at blive præsenteret for de andre ulve i rådet. Ulvemor var ængstelig. Mowgli havde nu været en del af familien i 2 uger, og hun var kommet til at elske ham lige så højt som sine egne hvalpe. Men det var de andre, som skulle bestemme, om Mowgli kunne blive der eller ej. På toppen af klippen lå Akela. Han var leder af rådet. Under ham i en kreds lå 40-50 ulve, både gamle og unge. I midten af kredsen legede de nye hvalpe. En for en trådte de gamle ulve hen og så nøje på hver enkelt hvalp. Til sidst kom de til Mowgli.
Han sad i midten og legede med nogle små sten. Pludselig lød der et brøl bag klippen. Det var Shere Khan. Menneskevalpen er min, snærede han. Hvad vil I ulve med en menneskevalp? Nogle af de yngre ulve var enige med tigeren. Vi vil ikke have en menneskevalp i vores flok, råbte de. Stille, sagde Akela. I kender alle junglens lov. Hvis 2 medlemmer af flokken vil tale Mowglis sag, så kan han blive her. Ulvemor og ulvefar kiggede hele kredsen rundt. Bare nogen ville stå op og tale Mowglis sag. Da de var hans nye mor og far, havde de ingen ret til at forsvare ham. Ulvene sad helt stille. Men lige da ulvemor troede, hun skulle miste Mowgli, hørte hun en brummen bag sig. Det var Baloo, den søvnige brune bjørn. Det var hans opgave at lære de nye hvalpe om livet i junglen. Han var den eneste anden, som måtte deltage i ulverådet. Han brummede igen og satte sig op. Jeg vil forsvare menneskehvalpen, sagde han. Lad ham være i flokken. Jeg skal nok tage mig af ham. Men Akela sagde, vi mangler endnu en, der vil tale hans sag. Lige i det samme sprang en mørk skygge ind i kredsen. Det var Bagheera, den sorte panter. Jeg kommer som en ven, Akela, spandt han. Hans stemme var blid og sød som honning. Jeg kan lide den menneskevalg, fortsatte han. Hvis du lader ham blive i flokken, skal jeg forære dig en hel tyr. Jeg har lige dræbt den, og den er fed og lækker. Ulvene var altid sultne. En hel tyr lød som et festmåltid, og de besluttede straks at lade Mowgli blive. Shere Khan var meget misfornøjet. Han brølede en sidste gang og forsvandt ind i junglen. Timer hos Baloo. Der gik mange år. Mowgli levede lykkeligt hos ulvene. Ulvemor og ulvefar var gode mod ham, og de 4 hvalpe betragtede ham som deres bror. Han voksede sig stor og stærk, mens han lærte om livet i junglen. Når han følte sig varm eller snavset, svømmede han i skovsøen. Hvis han var sulten, spiste han nødder og frugter eller honning fra de vilde bier. Hver dag gik han til Baloo, den kloge gamle bjørn. Baloo lærte ham alt, hvad han skulle vide om junglen. Snart klatrede Mowgli lige så godt, som han svømmede, og svømmede lige så godt, som han kunne løbe. Baloo lærte ham at se, om en gren var rådden, før han trådte ud på den. Han lærte Mowgli at tale høfligt til de vilde bier, hvis han fandt et bo med honning. Og han lærte ham at advare vandslangerne i søen, før han sprang i. Så var der jagtråbene. Mowgli måtte lære at kalde på dyrene, hvis han havde brug for deres hjælp. Hvert dyr havde sit eget råb, og Mowgli skulle lære dem alle. Tit, hvis han glemte, hvad Baloo havde lært ham, gav bjørnen ham et dask med sin store lap. Og samtidig var Mowgli ulydig. Som de fleste børn havde han at sidde stille. Han ville hellere svømme og klatre og finde frugter. Baloo kunne blive meget gal på Mowgli, når han ikke kunne sidde stille og høre efter. Samtidig kom Bagheera, den sorte panter, forbi, for at se, hvordan Mowgli klarede sig. Så lå han på en gren og spandt, mens han lyttede og så til. En dag daskede Baloo til Mowgli, lige i det Bagheera ankom. Den lille dreng blev aldeles rasende. Så sagde Bagheera, han er jo kun så lille, han kan ikke huske alt, hvad du lærer ham. Men Baloo svarede, ingen i junglen er for lille til at blive dræbt. Han skal lære det. Derfor giver jeg ham nogle gange et lille dask. Lille, fnøs Bagheera. Det stakkels barn er jo fuld af blå mærker fra dine små dask. Jeg har prøvet at lære ham jagtråbene her til morgen, men han hører ikke efter. Jeg vil gerne høre dem, sagde Bagheera. Mowgli, kaldte han og så sig om. Jeg er heroppe, lød en vred lille stemme. Mit hoved gør ondt.
Så kom Mowgli glidende ned ad et træ, stadig gal i hovedet. Hør, Mowgli, sagde Baloo venligt. Lad Bagheera høre råben, jeg lærte dig. Mowglis ansigt lyste øjeblikkeligt op. Han elskede at vise sig. Hvem skal jeg råbe på? Spurgte han. Junglen har mange stemmer, og jeg kender dem alle. Godt, lå Bagheera. Lad mig høre, hvordan du kalder på glinten. Uden tøven satte Mowgli hænderne på munden og udstødte en lang, klar tone. Udmærket, sagde Bagheera. Hvad så med en slange? Mowgli lavede en lav, men gennemtrængende hvislen. Så sparkede han bagud og klappede i hænderne. Han sprang op på Bagheeras ryg og hamrede hælene mod hans blanke, sorte skind. Bagheera og Baloo kom sådan til at le af den lille drengs tossestreger. Han havde lært råbene perfekt. Baloo var ved at revne af stolthed. Bagheera lod som ingenting, men han var også meget stolt. Mowgli hoppede op og ned på Bagheeras ryg. Jeg vil have min egen stamme, og jeg skal være anfører, råbte han. Hvad er det dog, du skriger op om, Mowgli? Spurgte Bagheera. Hold op med det hopperi og forklar os, hvad du mener. Så sagde Mowgli. Nogle gange, når Baloo dasker til mig, kommer aberne ned fra træerne. De passer på mig. Alle andre er ligeglade med mig. Jeg var lige ved at græde. Aberne, fnøs Baloo. De er ligeglade med alt og alle. De giver mig der nødder, blev Mowgli ved. De har sagt, at jeg skal være deres anfører en dag. Og de har det så sjovt, Baloo. Hvorfor har du aldrig ladet mig møde dem? Baloo kiggede alvorligt ned på ham. Hør så godt efter, Mowgli, sagde han. Du må aldrig stole på aberne. De er lovløse. Du må ikke have noget at gøre med dem. Mowgli stirrede på Baloo. Han havde aldrig hørt ham så alvorligt før. Undskyld, Baloo, sagde han stille. Baloo omfavnede ham. Ja. Så taler vi ikke mere om det, sagde han venligt. Bortført. Morgens undervisning var forbi, og Baloo og Bagheera lagde sig for at sove til middag. Mowgli puttede sig hos dem. Snart snorkede de fredeligt af et træ. Pludselig dumpede 2 store aber ned fra træerne. De tog fat i Mowglis arme og ben og trak ham med op i trætoppen. Stadig halvt i søvne sprællede Mowgli for at komme fri. Han prøvede at kalde, men råbene druknede i abernes hylen. Grene og blade svirpede hen over hans nøgne hud, mens aberne sprang afsted med ham. Snart var hele hans krop og ansigt revet til blods af den hårde medfart. Aberne havde små, hårde hænder, og det gjorde ondt at blive halet sådan afsted. De svimlede for Mowgli, når de sprang fra træ til træ. Tænk, hvis aberne bare lod ham falde. Når han turde se, fik han lige et glimt af jorden. Men der var vemmelig langt dernede. Mowgli fik tårer i øjnene, da han tænkte på sine gamle venner, Baloo og Bagheera. Skulle han nogensinde se dem igen? I det samme holdt aberne et lille hvil. De sad i toppen af et meget højt træ. Junglen strakte sig som et uendeligt grønt hav til alle sider. Og der, oppe i luften, svævede Chil, den store glente. Mowgli tog en dyb indånding, og med en høj, klar stemme kaldte han på glinten, som Baloo havde lært ham samme morgen. Chil fløj straks ned for at se, hvad der var på færde. Hjælp mig, Chil, råbte Mowgli. Find Baloo og Bagheera og sig, hvor jeg er. Før Chil nåede at svare, blev Mowgli trukket videre dybt i junglen. De kolde grotter. Da aberne stjal Mowgli,
prøvede Baloo og Bagheera at forfølge dem, men det var håbløst. De kunne jo ikke svinge sig i træerne, som aberne kunne. Stakkels lille Mowgli, udbrød Baloo og stirrede fortvivlet op i trætoppene. Hvad skal vi dog køre? Jeg har en idé, sagde Bagheera. Vi beder pythonslangen Kaa om at hjælpe os med at finde ham. Han er abernes værste fjende. De er mere bange for ham end for nogen anden skabning. Baloo syntes, det var en god idé, og de tog afsted med det samme. De fandt Kaa liggende på en klippe i solen. Han havde lige skiftet ham. Hans smukke nye skind glitrede i middagssolen. Da han hørte, hvad der var sket, var han straks parat til at hjælpe. Men hvor skulle de begynde at lede efter Mowgli? I det samme lød en stemme. Baloo! Baloo! Kig op! Og der, højt over dem, svævede til den store glente. Jeg har set menneskevalpen, skreg han. Aberne fører ham imod de kolde grotter. Og så fløj han tilbage til sin rige. Baloo så med rædsel på Bagheera. De kolde grotter. Ingen skabning i junglen vågede at gå derhen, af undtagen aberne. De havde engang været en strålende by, bygget omkring et storslået palads. Nu var det blot ruiner. Nogen påstod, der var spøgelser. Aberne elskede at tumle i gaderne og lege, de var konger og dronninger fra gamle dage. Det vil tage os hele dagen at nå til de kolde grotter, sagde Kaa. Vi må afsted med det samme. Kaa og Bagheera gik i forvejen. Baloo fulgte efter, så hurtigt hans ben kunne bære ham. Imens blev Mowgli holdt fanget i de kolde grotter. Det havde været en lang og anstrengende dag, men aberne lod ham ikke sove og gav ham ingen mad. Da han prøvede at flygte, spærrede de ham inde i et marmorhus, der var fyldt med giftslanger. Men Mowgli huskede slangeråbet. Så snart slangerne hørte ham, vidste de, at han var en ven, så de bed ham i. Mowgli kiggede igennem et hul i muren. I månens lys kunne han se aberne sidde på terrasserne rundt om huset. De skiftedes til at stille sig i midten og tale, men kun få lyttede. De fleste hujede og piftede og kastede grene og sten på hinanden. Så gik månen bag en stor sky. I mørket bevægede en sort skygge sig lydløst hen imod terrasserne. Pludselig slog skyggen om sig med skarpe, stærke kløer. Der lød en frygtelig vrælen og hylen, da aberne blev kastet til alle sider. Mowgli kunne næsten ikke tro sine egne øjne. Hvad skete der dog? Frelst. Øjeblikket efter gled skyen forbi månen. Mowgli så med det samme, at den mørke skygge var Bagheera. Han gispede, da han så 20 eller 30 aber kaste sig over panteren. Bagheera kunne næsten ikke røre sig. Aberne bed og krassede og trak ham ned. Mowgli skreg så højt han kunne. Løb ned til vandet, Bagheera! Til vandet! Bagheera måtte have hørt ham, for med sine sidste kræfter kæmpede han sig hen til en lille dam i nærheden. Så snart han ramte vandet, sprang aberne væk. De hadede og blev vågne. De dansede op og ned og ventede på, at Bagheera skulle komme op igen. Mowgli frygtede, hvad der nu ville ske. Selv den stærke Bagheera kunne ikke klare aberne. Og hvor var Baloo? Var Bagheera der kommet alene? Så hørte Mowgli en dyb, rullende knurren. Der lød en raslende sten, da Baloo klatrede over ruinerne af bymuren. Nu er jeg her, Bagheera, brølede han. Han kastede sin store, lodne krop ind i abeflokken ved dammen. Hans lapper fægtede i luften og kylede aberne skrigende gennem luften. Han greb 4 eller 5 på en gang og knuste dem i et bjørnegreb. Men der kom flere og flere aber. De kastede sig over hans kæmpe ryg.
Til Mowglis store rædsel så han, at Baloo langsomt måtte give op, ligesom Bagheera. Så pludselig hørtes en lyd, som fik alle til at spidse ører. Det var en lang, dæmpet hvislen, der kun kunne stamme fra et væsen. Aberne ved dammen holdt brat op med deres dans. De, som hang på Baloo, sprang ned. De stirrede alle rædselsslagne, mens Kar, den store kvælerslange, deres dødsfjende, kom hen imod dem. Hele byen syntes at skælde. Vinende og skrigende blev aberne kastet hid og did. Kars stærke hale rullede sig omkring adskillige aber ad gangen og maste dem til døden. Da de andre aber så det, løb de for livet. Snart Baloo kunne røre sig igen, løb han hen til marmorhuset. Med et slag med lappen slog han døren i. Mowgli slyngede sine tynde arme om bjørnens vældige hals. Stakkels Baloo, udbrød han. Du er jo bidt sønder sammen. Bagheera kravlede op af vandet. Hans glatte sorte skind var mishandlet af rifter og bid. Det gjorde Mowgli ulykkelig at tænke på, at hans 2 venner var blevet såret på grund af ham. Nå, Mowgli, du må takke Kar for at have frelst dig, sagde Baloo. Mowgli takkede Kar og sagde, jeg håber, at jeg kan hjælpe dig en dag. Slangen smilede ned til ham. Du er en fin lille menneskehvalp, sagde han. Hvem ved, en skønne dag får jeg måske brug for dig. Så begyndte Baloo og Bagheera deres lange hjemrejse. Mowgli lå på Bagheeras ryg. Han sov hele vejen, og han sov stadig tungt, da de lagde ham ved ulvemors side. Den røde blomst. Livet i junglen var aldrig kedeligt. Hver dag rummede nye opdagelser. Mowgli var nu 10 år gammel. Det meste af sin tid tilbragte han med Bagheera. Om dagen sov de i skyggen, og når aftenen faldt på, gik de på jagt. Mowgli elskede at færdes i de mest ukendte dele af junglen. Han var ikke bange, når Bagheera var hos ham. Men selvom Mowgli trivedes, var Bagheera bekymret. Han havde bemærket, at Shere Khan var mere og mere sammen med de unge ulve i flokken. Akela, deres anfører, var gammel. Snart ville en yngre ulv tage hans plads, og så ville Mowgli blive jaget ud af flokken. Det prøvede Bagheera at forklare Mowgli. Men hvorfor skulle ulvene jage mig væk? Spurgte Mowgli. Jeg har levet hele mit liv i junglen og adlydt dens love, og det er altid mig, der trækker torne ud af deres poter, så de er der mine brødre, ikke? Bagheera strakte hals. Lillebror, sagde han, prøv at mærke under min hage. Og Mowgli mærkede, at der var en bar plet i hans sorte pels. Jeg har båret halsbånd i mange år. Ingen i junglen ved det. Jeg blev født i et bur i kongens palads. Min mor døde der. Jeg flygtede ud i junglen. Men fordi jeg har levet blandt mennesker, er jeg frygtet af alle i junglen. Selv Shere Khan frygter mig. Ja, sagde Mowgli. Alle undtagen mig. Jeg frygter dig ikke. Nej, svarede Bagheera. Du frygter mig ikke. Du er en menneskehvalp. Og ligesom jeg vendte tilbage til junglen, så må du vende tilbage til menneskenes verden. Hvis du ikke rejser, bliver du måske dræbt ved næste ulverod. Hvorfor skulle ulvene dræbe mig? Spurgte Mowgli forbløffet. Se på mig, sagde Bagheera. Mowgli så Bagheera lige ind i øjnene. Panteren måtte tage blikket bort. Derfor, sagde han, selv ikke jeg kan se dig ind i øjnene. Og jeg blev endda født hos mennesken.
De andre hader dig på grund af dit blik. De hader dig, fordi du kan tænke selv. Men mest af alt hader de dig, fordi du er et menneske. Mowgli mærkede en klump i halsen. Hvad skal jeg gøre? Spurgte han med bævende stemme. Du skal gå ned til landsbyen. Mennesket dyrker en rød blomst der. Tag noget af den, så vil ulvene ikke gøre dig noget. Mowgli vidste godt, hvad den røde blomst var. Det var det navn, dyrene i junglen havde for ilden. Han var ikke bange for den. Han gik ned til landsbyen. Der så han en lille pige holde en krukke med rødglødende kul. Han løb hen og rev krukken fra hende. Så skyndte han sig tilbage til junglen. Han vidste, at han skulle fodre den røde blomst med tørre blade og kviste, hvis den ikke skulle dø. Hele dagen sad han i hulen og fodrede den røde blomst. Da natten faldt på, drog han op til Rødsklippen. Akela lå ikke på sin gamle plads. Han lå ved siden af klippen. Det betød, at man skulle finde en ny anfører. Shere Khan stod på toppen af klippen og talte til ulvene, som om han var deres nye anfører. Mowgli sprang op ved siden af ham. Hvorfor vil I lade en tiger lede jer? Råbte han. Ulve skal ledes af en ulv. Så råbte en yngre ulv. Du er en menneskevalp. Hvad ret har du til at være på Rødsklippen? Lad mig tage menneskevalpen, knurrede Shere Khan. Akela løftede hovedet. Lad menneskevalpen gå i fred, sagde han træt. De andre ulve råbte tilbage med vrede stemmer. Før skænderiet blev til kamp, tog Mowgli en stærk kæp. Han jog den ned i krukken med de glødende kul. Den flammede straks op, og han holdt den højt over sit hoved. Ulvene og Shere Khan gispede forfærdet. De sprang afsted og gemte sig bag klipper og buske. Mowgli stod alene på toppen af klippen. Jeg ved, jeg skal forlade flokken, råbte han. Men før jeg går, sværger jeg at komme tilbage. Og når jeg gør det, vil jeg medbringe Shere Khans skind. I det han sagde det, for han hen mod Shere Khan og brændte hans knurhår med den brændende gren. Tigeren udstødte et hyl og forsvandt. De fleste af ulvene fulgte ham, og snart var Mowgli alene med Bagheera, ulvemor, ulvefar og de 4 søskende. Farvel, lille Mowgli, sagde ulvemor. Vi vil aldrig glemme dig. Og jeg vil altid tænke på jer, sagde Mowgli og omfavnede ulvemor, som var det sidste gang. Hans søskende hylede så. Jeg kommer og besøger dig meget snart, lovede Gråbror. Så vendte Mowgli sig mod Bagheera. Jeg vil savne dig frygteligt, viskede han i Bagheeras øre. Bagheera sang en klump. Vær modig, lille, sagde han. Jeg vil altid være der, når du har brug for mig. Gå så. Mowgli gik bedrøvet ned ad bjerget. Hvilke eventyr venter mig mon her, tænkte han, da han fik landsbyen i sigte. Landsbyliv. Mowgli ankom til landsbyen lige da solen stod op. Der var en stor træport i hegnet, og der satte Mowgli sig til at vente. Snart blev porten åbnet af en mand. Han blev meget overrasket over at se den fremmede dreng med det lange pjuskede hår, som sad ude på porten. Mowgli åbnede munden og pegede ind i den. Han var sulten, men han vidste ikke, hvordan man talte til mennesker. Manden stirrede på ham og løb tilbage ind i landsbyen. Han kom tilbage med en tyk mand i hvidt tøj. Den tykke havde et rødt mærke i panden, der viste, at det var ham, der bestemte det. Snart var alle ude af deres huse og stod i en cirkel omkring Mowgli og snakkede og pegede på ham. Så var der en kvinde, der sagde, at Mowgli måtte være den søn,
hun mistede en gang i junglen. Han måtte have fundet hjem igen, sagde hun. Mowgli forstod ikke, hvad de sagde. Så tog kvinden Mowgli med hjem. Hun hed Mesua, og hun gav ham mælk og brød, som smagte himmelsk. Mowgli så sig omkring. Han syntes aldrig, han havde været i et hus før. Mesua pegede på en stol. Stol, sagde hun. Mowgli gentog ordet. Stol. Så gik Mesua rundt i huset og sagde, hvad alt hed. Snart kendte Mowgli alle ordene. Om aftenen lagde Mesua ham i en lille seng og puttede ham ind under et tæppe. Nu skal du sove, sagde hun venligt. Men Mowgli kunne ikke lide at sove i en seng. Han følte sig spærret inde af taget og væggen. I Ulvemors hule kunne han altid kigge ud og se stjernerne. Så han listede stille ud af sengen og lagde sig i det lange, kølige græs uden for huset. Mesua blev ikke vred på Mowgli. Hun forstod, at et hus måtte synes mærkeligt for en lille dreng, der havde levet i junglen så længe. Midt på natten mærkede Mowgli en våd snude på kinden. Det var Gråbror. Mowgli blev lykkelig for at se ham. Jeg kommer med nyheder om Shere Khan, hviskede Gråbror. Han er rasende på dig. Han har svoret at dræbe dig. Jeg er ikke bange for ham, svarede Mowgli. Kommer du tit og besøger mig? Ja, sagde Gråbror. Jeg venter på dig i bambusskoven lige ved lysningen, hvor kvæget græsser. Så tog Gråbror afsked og skyndte sig tilbage til junglen. De næste måneder havde Mowgli travlt. Der var så meget, han skulle lære om menneskene. For det første skulle han have tøj på, og det hadede han. I junglen var han altid nøgen. Og han skulle lære, hvad penge var. Det var ham helt umuligt at forstå det. Han lærte også at pløje og dyrke jorden. Snart talte han næsten som de andre børn, men han legede aldrig med dem. De gjorde samtidig nar af Mowgli. Det gjorde ham rasende. Men livet i junglen havde lært ham at beherske sin vrede. Han var meget stærkere end de andre børn, men han sloges aldrig med dem. En dag fik Mowgli besked på at gemme kvæget og bøflerne til lysningen for at græsse. Der skulle han vogte dem hele dagen, mens de græssede. Mowgli blev glad. Nu da han arbejdede, måtte han gerne sidde sammen med mændene. De holdt møde hver aften under et kæmpestort træ, hvor de sad i en kreds. Det mindede Mowgli om ulverådet. En af mændene, Buldeo, var landsbyjæger. Han sad med sit gevær over knæene og fortalte historier om spøgelser og trolde og om sælsomme ting, der skete i junglen. Øjnene trillede næsten ud af hovedet på mændene, når de lyttede. Mowgli vidste, at de historier ikke passede. Han var ved at le højt, men han vidste, det var klogest at holde sin mund. Græsgangen. Den næste morgen kravlede Mowgli op på ryggen af Rama, den store tyr, og hele jorden fulgte efter, da han styrede mod græsgangen. Det var drengenes opgave at vogte kvæget. De var i sikkerhed, når bare de holdt sig tæt til dyrene. Nogle gange kunne det ske, at et barn gik væk fra jorden for at fange et firben eller plukke en blomst. Så risikerede han at blive taget af en tiger. Mowgli så Gråbror vente på ham i bambusskoven i udkanten af lysningen. Dejligt at se dig igen, bror, sagde Mowgli. Men Gråbror kunne ikke blive ret længe og skyndte sig snart tilbage til junglen. Kvæget gik langsomt rundt og åd græs eller lå ned og hvilede. Bøflerne foretrækker at vælte sig i de mudrede vandhuller. Børnene kunne bedst lide at ligge i skyggen og lege stenspil eller væve kurve af strå. De sang og lavede mudderkager, og når de var trætte, skiftedes de til at sove. Når solen gik ned, kaldte børnene hjorten sammen, og mens mørket faldt på, gik de hjemad mod landsbyen. Dagene på græsgangen var altid ens. Mowgli savnede spændingen i junglen.
tiger. En dag, da Mowgli som sædvanligt vogtede kvæget, kom Gråbror pludselig springende. Shere Khan kommer for at tage dig, gispede han. Godt, sagde Mowgli, jeg er klar. Vi må dele jorden i 2 og fange ham i midten, men vi har brug for mere hjælp. Jeg er her for at hjælpe dig, lød en velkendt stemme. Akela, udbrød Mowgli. Han var stolt over, at Akela ikke havde glemt ham. Tag den ene halvdel af jorden, Akela, sagde Mowgli. Gråbror, du tager den anden halvdel. De 2 ulve forsvandt straks og gjorde, som Mowgli sagde. Mowgli kravlede op på Ramas ryg. Lige da dukkede Shere Khan op. Han satte hen imod Mowgli, mens han snærrede og blottede sine skarpe gule tænder. Akela! Gråbror! Nu! Skreg Mowgli. Der lød en vældig buldren, i det de 2 ulve drev jorden frem. Shere Khan så sig omkring. Da han så kvæget og bøflerne komme galopperende imod sig, vidste han, at han var gået i en fælde. Han udstødte et langtrukkent brøl. Men ingen brølen hjalp ham. Med en tordnende hove og en bragende horn stødte de 2 halvdele af jorden sammen, og Shere Khan blev knust under deres hove. En støvsky hang i luften over dem. Mowgli og ulvene prøvede at berolige flokken. Da landsbybørnene så, hvad der skete, løb de hjem. Mowgli begyndte at flå skindet af tigeren, og ulvene hjalp til med deres skarpe tænder. Børnene kom snart tilbage med Buldeo. Ulvene gemte sig, før han så dem. Buldeo kunne ikke tro sine egne øjne. En lille dreng, der flåede en 3 meter lang tiger. Hvad foregår der her? Hvorfor lod du jorden løbe løbsk? Skændte han. Mowgli svarede ikke. Han var travlt optaget. Du har været meget ulydig, fortsatte Buldeo. Det var heldigt for dig, at den tiger lige kom i vejen. Der er udlovet en dusør på 100 rupees for hans skind. Giv mig skindet, så kan du måske få en rupee til dig selv. Det skind er mit, svarede Mowgli. Jeg vil ikke have dine penge. Gå din vej. Hvor tør du tale sådan til mig, skreg Buldeo. Giv mig det skind. I det samme sprang Gråbror og Akela frem. Buldeo var rædselsslagen. Lad ham gå i fred, brødre, råbte Mowgli. Buldeo snurrede rundt og løb sin vej. Da Mowgli var færdig med skindet, var det næsten mørkt. Han rullede det sammen, og Akela og Gråbror hjalp ham med at drive jorden hjem. Hele landsbyen ventede ved porten. Mowgli troede, de ville hilse ham velkommen. Han havde jo dræbt den store Shere Khan. Men landsbefolkningen så vrede ud, og de kastede sten efter ham. Gå væk, onde barn, råbte Buldeo. Han havde fortalt folkene, at Mowgli var en troldmand. Han sagde, at Mowgli havde forhekset ham, og han havde 2 uhyggelige væsener ved sin side. Skrub tilbage til junglen med din sorte trolddom, ulvevalp, skreg en anden. Mowgli forstod ikke, hvad ondt han havde gjort. Hvorfor var de så vrede på ham? Så kom Mesua løbende. Min stakkels dreng, råbte hun. Jeg ved, du er god, men du må tage tilbage til junglen. Folkene her tror, du er ond. De dræber dig, hvis du bliver her. Farvel, min kære søn. Så kyssede hun ham og løb hjem. Gråbror trak Mowgli ned fra Ramas ryg. Kom så, sagde han, før det er for sent. Og så løb Mowgli og hans brødre tilbage til junglen. Hjemkomsten. Solen stod op, da Mowgli nåede ulvemors hule. Jeg er blevet jaget ud af landsbyen, men jeg har holdt mit løfte, sagde Mowgli, og lagde Shere Khans skind ved ulvemors fod. Jeg vidste, du ville komme tilbage en dag, sagde hun med glædestårer i øjnene, og at du ville dræbe Shere Khan.
Så gik de alle op til Rådsklippen. Mowgli bredte det store tigerskind ud, og Akela lagde sig på det. Så kaldte han hele flokken til møde på klippen. Mowgli stod op på toppen hos Akela. Jeg er kommet tilbage, råbte Mowgli, og jeg har holdt mit løfte om at dræbe Shere Khan. Den gamle ulv hævede stemmen. Du skal være fører igen, Akela. Du og menneskevalpen. Ja, ja, stemte de andre ulve i. Lad Akela og menneskevalpen føre os. Nej, svarede Mowgli. Jeg troede, I var mine brødre, men I jog mig bort. Jeg troede, folkene i landsbyen var mine brødre, men de jog mig også bort. Jeg vil jage alene fra nu af. Jeg følger dig, sagde Gråbror. Og glem ikke os, lillebror, sagde Baloo. Ja, sagde Bagheera. Vi vil altid være der, når du har brug for os. Så forlod Mowgli og Gråbror Rådsklippen og levede lykkeligt i junglen.